công nhân. Vi både kender den lærer, der står der og går. Jamen, så siger jeg, jeg kender ja. Coacher der, så jeg siger, ja, ja. Hvis du sætter noget. Ja, okay, godt. Det bruger ikke på kvalitet, men det er okay. Meget at sidde af. Ja. Jamen, jeg havde ikke lige tænkt, at det var lidt i øvrigt. Men der var godt tid to i dobbelt. Man har siddet i en hel anden klub, kan man sige. Ja, og hvad så nu er det samme klub? Så er det lidt spild at arbejde og sidde i to. Men man nåede godt. Man nåede godt. Det er bare den overdelen, hvis man kan. Thank you.
Kom igen, Christian. Kom igen, kom igen. Come in, come in, come in. Thank you.
sådan der. Videre. Kom nu, kom nu. Vi prøver at have et par nogen, der har en form med nummerpladen C135 i nummer 10, der arbejder som Jesper, super! Og der er